Jeg er i Aalborg, hvor MGP 2015 faktisk skal afholdes. Men lige nu så skal det handle om en af finalisterne til dette års MGP, og det er Dicte. Hun er i kirke med hele sin familie lige hernede. De får fri om lidt, og så er jeg altså den dumme turist, der stopper Dicte på vejen for at høre, om hun kan udpege Gigantium. Og så selvfølgelig også for at fortælle hende, at hun er blandt de 10 finalister til MGP 2015. Prøv at, hvad hedder det? Gigantium Aalborg, kan det passe? Det er den vej? Er det måske den vej? Gigantium, hvor er det den vej? Det er den der vej. Den der vej herover. Så hvis jeg bare går den vej, så er det fint nok. Okay, tak. Hej, hej. Prøv lige vent. Er det ikke dig, der hedder Dicte? Jo. Det er fordi, at jeg hedder Sofie. Og Dicte, jeg vil høre, om du vil være med til MGP 2015. Ja! Du skal være med! Okay. Prøv at, hvad tænker du, Dicte? Jeg synes, det er helt vildt fedt. Jeg er mega spændt. Hvad glæder du dig mest til? At stå derop og bare skulle synge min sang. Det er så vildt.